Hej, jeg er Helle. Jeg er Line. Og i dag der vil vi spille Ticket to Ride London. Og det her det er et spil for 2-4 spillere, og det tager kun omkring 10-15 minutter. Og for alderen 8+. Mm-hmm. Line, lad os dyste i det her spil. Lad os gøre det. Hvis I kender reglerne til Ticket to Ride, så vil det her virke meget bekendt. Ja. Det her det er en lynudgave af Ticket to Ride. Mm. Vi har 17 vognvær, eller busser. Det er faktisk busser i det her. Små engelske busser. Ja. Og det er biler, så vi har et kort over London. Og hver tur så kan man vælge enten at trække 2 kort herfra, eller herfra. Og hvis der ligger en joker herude, så må man kun tage 1 kort. Ja. Eller man kan vælge at placere busser, og det gør man så med tilsvarende farver. Og hvis de er grå, så er det en vilkårlig farve. Vilkårlig farve, men samme farve. Ja, hvis der er flere af dem, ikke? Jo. Og hvis vi har dobbeltspor her, men nu fordi vi er 2 spillere, så tæller det kun som 1 spor. Yep, så vi kan ikke begge 2 bygder komme til at spærre lidt for hinanden. Og når man bygger for eksempel 3 busser, så svarer det til 4 point, og dem tager man undervejs i spillet. Ja, og der er op til 4 i længde, 1-4. Ja. Og så er der en anden ting, som er anderledes end det normale spil, det er, der er de her pointmærker herinde. Hvis du får bygget baner, så du kommer hen til alle 4 for eksempel, så vil du få 4 point til slut. Får man bygget den her, så får man 1 point, og så er der igen nogen for 5, 2 og 3 point. Så der er nogle ekstra ting, man kan få point for i spillet. Ja. Jeg vil lige sige, at man kan også vælge at tage nye ture, altså hvor man skal bygge imellem. Nye kort eller ruter. Ja, ruter, og man kan tage 2, og man skal mindst beholde 1. Ja, så det kan være risikabelt. Også vi har kun 17 vogne her. Ja. Og spillet slutter, når en af os har 2 eller færre, så får den anden spiller en tur, og så får den spiller, der havde det, også en tur. Og vi starter med at få 2 billetter hver. Og vi skal vælge 2 farver. Ja, og 2 farver. Og vi skal vælge minimum 1, men vi må godt beholde begge 2. Og vi har de her stående, vi kan putte kort i. De hører ikke med i spillet. Nej, det var også der. De kom fra Super Soup Asian. Ticket to Ride Asian. En udvidelse. Så vi skulle vælge, om vi vil beholde begge 2 eller kun 1. Ja, og kortet vender på hovedet. Okay, lige, ikke? Okay, jeg vender lige med kort på hovedet. Og helt op, ja. Der har du en fordel. Nej, fordi de sidste par gange, vi har spillet, har jeg spillet det på hovedet. Og man vil jo gerne rute, der sådan lidt går samme vej, hvis man kan det. Eller har det her. I hvert fald gerne have din dør. Kisser ikke have din dør. Nej. Jeg tager begge mine. Skal vi vise det til de andre, så de kan se, hvad der er for en rute, vi har valgt en? Mm-hmm. Så kan den anden bare kigge væk. Ja, hvis jeg nu viser mine. Og det her, det er mine 2 ruter, som jeg har valgt. Og det er min rute, jeg har valgt. Jeg kan ikke på den anden, da den lå herover og min ligger. Så, må jeg kigge igen? Nej, du skal spille uden syn. Ah, det kan man snakke om et handicap, hvis man skulle det. Så ligger den der. Nå, så skal vi se, hvad vi har fået kort her. Ja. Line, du får lov at starte. Ja. Ja, jeg er den yngste spiller. Den sejeste spiller. Jeg trækker lige kort her. Ja, hvem? Jeg tror, at jeg gør noget andet lignende. Jeg tror, at jeg trækker 2 nye. Det overvejede jeg faktisk også. Gjorde du det? Nu gør jeg det. Og så ser jeg lige her, hvordan. Ja. Ja, ja, ja. Ja, jeg vælger den ene af dem. Og det her, det er min rute, jeg valgte her. Den anden, den gik lidt længere herover, så den lod jeg være med. Jeg skal ikke udfordre det for meget her. Nu synes jeg også, jeg har lidt meget. Ja. Nå, jeg vil altså også lige kigge på 2. Du vil også have 2 at kigge på, så du har lidt mere. Ja. Jeg tror, jeg starter med at bygge. Jeg vil ikke afslutte kort heroppe. Du kan ikke være på min 2. En der, og så får jeg 1 point. Vil du vise, hvad fint du valgte, eller? Okay. Så lader jeg lige være med at kigge. Jeg valgte den her.
hvad gjorde du? Tog du? Jeg har ikke gjort, du har gjort noget endnu. Okay. Spiller ikke. Jeg tager lige denne her. Og spiller der. Nej. Du kan ikke komme over stolen. Nå, ja, ja. Du kunne bruge lige din stol. Jeg har allerede tre der. Med en joker. Bus. Nå. Jeg deler ikke den vej. Det gør du ikke. Jeg giver fire. Ja. Trækker en herfra. Og så tager jeg en herfra. Så der. Og der. Ja. Og så kommer tre busser herude, så skal man fjerne dem alle sammen. Altså joker. Ja. De er nøje. Yellow submarine. Jeg tager to lyserøde. Og ligger her. Og nu er der nogen, der gerne vil den anden vej. Trækker et kort. Trækker et. Jeg kører på min stol. Jeg kan mærke det. Ja. Så. Jeg tror, du kan være med på min stol. Jamen, det kunne jo godt, du havde sådan nogle gode nummer, du kunne sætte fussen på. Jamen, det sidder min bud. Så, værsgo. Tak. Jeg synes, de er så søde, de biler her. Og så en lille submarine. Yellow submarine. Ja. Mm. Jeg spiller de her tre. Tre lyserøde. Ja, hvor rundt det skal hen? Jeg synes, vi går lidt samme vej her. Sådan. Jeg tror, jeg trækker en herfra, og så tager jeg den der. Jeg snupper den der. Du trækker en. Jeg tror, jeg spiller den her lyserøde. Der. Igen. Jeg bliver ved med at gøre, hvor jeg trækker, i stedet for at kunne tage en herudfra. Fordi jeg synes, det er alt for spændende at se, hvad der kommer. Så må du tage. Du skal kunne tage fra midten af os. Altid. Nej, det tager jeg også. Nå. Der fik du jo et joke ellers. Så tager jeg en herfra, og så tager jeg en herfra. Spiller de to blå. Hvor skal du så hen? Deroppe eller hvad? Ja, så skal du huske at tage point. Har du husket at tage point hver gang? Jeg tror, du må være længere fremme end mig. 4, 8, 9. Du har glemt at tage point en gang. Ja, du har glemt det. Man kan altid det her spil. 3, 4, 5. 5. Man kan altid tælle, hvor mange point man har fået. Jeg begyndte at glemme det sidste gang, vi har spillet det. Ja. Det er ikke så godt. Jeg tager en blå og sætter hernede. Så det er et point. Skal jeg lige tænke på. Jeg tror lige, jeg tager en mere og sætter op her. Det er mange små, jeg har fået taget. Og fire orange. Fire orange. Oh. Jeg trækker lige en. Den giver 7 point. Nu skal jeg tage point for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, jeg har husket. Jeg må hellere tage de tre her. Tre her. Tre på den her ende. Hold da op, har du kun fire tilbage, Line? Den der bus er der ikke mere. Nå, det der, det giver 4 point. 1, 2, 3, 4. Du kan få alle træerne. Og også toerne. Ja, men så mangler du den der. Nå ja, og den dernede. Okay, den har jeg ikke her. Det er rigtigt. Hvis jeg kommer til det der, ja. Jeg tænker, om jeg vil afslutte. Se den der. Hvad? Det kan jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Hvor mange vil man skrive tilbage? To? Ja, to eller færre.
Hvis jeg tog 1-2 kort, så ville jeg have 1-2 til afstand. Det vil sige, at du allerede nu har fået 2 ture. Får du så 2 ture? Nej. Nej. Nu. Så får jeg en tur. Jeg får 2 ture. Nej. Jo. Jeg tror, du får 2 også, men jeg skriver sikkert. Mhm. Du gør et eller andet. Jeg spiller ud. Du får 1-2, så får jeg 1-2, så du får 2-2. Ja. Og jeg får 3. Ja. Hvis du afslutter nummer 2. I næste gang. Ja. Jeg var bange for, at så kom en joker. Man havde fjernet det hele. Du gør det. Du får 2 point. Og nu har Line kun 2 vogne tilbage. Så jeg har 1 tur, og så er lige 1 tur. Og heldigvis har jeg 2 ens her. Og jeg skal bare herned. Jeg kan tage den eller den. Jeg har lyst til at risikere. Og håbe på, at der egentlig allerede har. 1-2. Har du det? Ej, det er dine. Nej, jeg gør det ikke. Men jeg har. Ja, det er risikeret. Det er lige lyst til. Du må se på dem bagefter. Ja, det gør vi. Ja. Så må du placere. Du kan have en derhenne, du måske kan placere. Giver dig 1-2. Bare have en etter. Der er ikke nogen etter. Der, sådan er. Så nej, nej. For det må man ikke placere på. Det er der ikke. Nope. Nope. Jeg havde bare lyset tilbage. Mm. Så du kan ikke placere noget? Nope. Så det er point. Lad os lige tjekke, at vi har givet os selv de rigtige point. Fordi det er vi gode til at kan komme til at glemme, ikke? Jo, tag dig først. Så hvis jeg har, det er 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Passer. 4, 8, 9, 16. 17, 21. Du står rigtigt. Jeg får 1 point her, for at have connectet de her 2. Har du nogen, du har omringet? Nej. Nej, og jeg har heller ikke. Hvis jeg havde lige havde fået en mere, jeg håbede, jeg havde kunnet nå. Ja, eller 3. Og have en der. Ja. Så nu er det dem her, vi skal afsløre. Jeg har kun 2. Ja. Har du lavet alle dine? Ja, det har jeg. Men vi tager dem lige en af gangen og tjekker dem. Skal jeg starte med min den første her? Sankt Pauli til Triangle Square, som er hernede. Så de er connected her, så det er 4 point. 1, 2, 3, 4. Så har jeg Regent's Park til Piccadilly Circus. 5 point. 25. Så har jeg det mine. Kun den ene. Så har jeg St. Pauli til British Museum, så det var sådan tæt på hinanden her, ikke? Går lige en omvej, det var nogen, der skulle bygge der, men det gør ikke så meget. Jeg skulle alligevel derned. Så det er 4 point. 1, 2, 3, 4. Det der skal kun være på 2 point, Line. Jeg tror, jeg er ude. Det skal kun være på 2 point, den der. Det var 11 point. Ej, fik du den? Uh-huh. Det kan jeg godt se. Den har du lige... Og den går fra... Baker Street til Tower of London. Så det er lige 11 point. Så det er 36. Ja, mine det var ikke så store igen. Det her det er bare en 6'er. Big Ben til ja. Tower of London. Så jeg havde også Tower of London, og så Big Ben, den var hernede. Så det var bare 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, det var også ret sølle. Jeg synes, jeg plejer for det. Du sluttede også meget hurtigt, Line. Jamen, jeg tænkte, der er ikke nogen grund til at blive ved. Nej, ikke når du bare får farver, når du bare lige kan bygge dig ud af. Og... Ja, du satte meget ud på en masse små her, fordi du fik taget den der. Jamen, jeg tænkte, nu skynder jeg mig lige at tage den. Det lignede lidt, der var nogle andre, der gerne ville have den. Altså. Det var der. Jeg ville gerne have haft den der rute. Ja. Så, hvad synes du om spillet? Jeg kan rigtig godt lide det. Altså, hvis man gerne vil have et hurtigt spil, og du godt kan lide Ticket to Ride, så er det her en hurtig udgave af spillet. Ja, og det er mega hurtigt at sætte op også. Og så kan jeg godt lide det der ekstra element med, at man faktisk kan få point for dem herinde. Nogle gange går vi lidt mere efter, men
For det meste så er vi rigtig travlt lige at kigge på vores billetter. Og så til sidst, vi begynder at prøve at tage dem. Ikke? Jeg prøvede simpelthen at kunne nå den, men det kunne jeg ikke, når det havde så travlt. Så jeg har stadig 5 vogne. Eller busser. Ja. Yeah. Hvad synes du er spændende, Line? Det kan jeg godt lide. Også fordi det er ligesom det samme som Ticket to Ride, bare hurtigt. Ja. Det kan jeg godt lide. Og jeg kan godt lide hurtigt spil. Det er rigtigt. Jeg kan også godt lide, nogle gange kan jeg godt lide noget, der er lidt længere også. Men jeg kan også godt lide det her, når man er en... Ja, jeg kan lide begge to. Ja. Og så kan man variere det. Og det er jo en lille æske også, og det er godt et lille rejsespil. Det fylder heller ikke så meget, når man skal sidde og spille det. Mm-hmm. Nå, Line. Vi må til det. Tak for spillet. Tak for spillet. Og tak fordi I så med. Hej.